Jeg ved ikke, om man kunne se noget for bladet og gren. Jeg tror lige, jeg skulle nulle i ådet nu. Kæft, han kom ud 6 meter fra tårnet og gik ind under en gren. Så tænkte jeg bare lige 10 cm hul at skyde på. Åh, det lød godt. Svask, sagde det. Åh, nu ligger han derude i marken. Hej. Åh, ja. Jeg skal lige kigge på pilen. Jeg tror, han er færdig. Det var jo nok. Hold da kæft, mand. Den er knækket. Den har ramt ind i et eller andet. Den har sgu ramt ind i et eller andet. Puha. Nu må vi se, hvad der sker. Ja, der er lige en ny pil. Hold nu kæft, en flot buk. Ej. Det var ham, der snød mig for 14 dage siden. Der trak jeg på ham på 12 meters afstand, der opdagede han mig. For satan, han er flot. Ui. Han er skudt perfekt. Hold nu kæft, det var godt. Ej. Det var da en sjov topspot, han har der. Jeg har set ham før. Jeg har set ham her om aftenen, når jeg kom hjem. Fra andre steder, jeg har sat. Så han går her i mørke. Jeg har sgu aldrig været heldig. En gang har jeg set ham, mens det var lyst. Han er godt nok speciel. Hey, det var fedt. Jeg gik bare lige op med kiggeren i morges. Jeg havde en bue med. Så hvad satan, der gik han op. Så gik jeg hjem og hentede buen. Så det er også mere til helvede ikke at have buen med. Det her område.